Alexander, hvad har du lavet i den her uge? Jeg har lavet en bog, hvor vi skulle tegne guderne, så skulle vi også tegne nogle soldater, og så kunne vi sætte billeder ind. Mhm. Har du lavet andet? Ja, vi har lavet sådan en yoga, som de brugte i det gamle Rom. Mhm. Hvad var det bedste ved ugen? Det var festen, vi holdt til sidst. Ja. Hvad med dig, Oscar? Hvad har du lavet? Jeg har lavet en gammeldags mønt i min bog og lavet mange andre tegninger. Og så var festen god, og jeg legede med mine venner Var der andet også, du godt kunne lide? og delte med min popcorn. Nå, det var godt. Hvad med dig, Julie? Jeg har lavet en bog, hvor jeg har sat billeder ind og tegninger ind. Og så har jeg lavet en halskæde, hvor der står mit navn på. Mhm. Hvad var det bedste? Det var festen. Nå, det var godt. Jeg har så lavet en masse plancher og lavet noget på computeren, og så har vi pyntet op til sidst. Så det var rigtig sjovt.